Staffeln in der Erklärungskolle. Landkerkhör. Thank you.
It's a smoked teal book. It's one of the Kongs. Hede eller sådan et eller andet. Ja, nu er der jo godt nok noget skov her. Mosebryg her. Mosekonebryg. Thank you.
Det er sgu svært at se noget lige ind i den sol der. Sø, der er dernede. Der er en sø på højre side. Lidt rent. Stort sted. Skjellerup.
Gettrup. Gettrup, det her. Gettrup. Jeg har aldrig været før, så vidt jeg ved, husker, eller ved, Broløs. Svendstrup, Danmark.
Wenstrup. Der har jeg, det kan sgu da ikke være her, jeg har været. Ja, det må det jo have været. Kjellerup. Det kan sgu ikke være andet. Der hvor jeg var militærnægter, der var det under Kjellerup. Så må vi håbe, der ikke kommer et tog på fuld knald her. Det var heldigvis ikke. Minus 6 grader. Det er utroligt.
Hem, hem, så hem. Så har vi sgu lige været der. 3 kilometer.
Det er nok der, hvor campingvognen står.
Enslev. Thank you.
det næste kom. Det var godt. Ja, det var bare forkert. Hobro. Hold over on the Hobro. Ja, jeg har været i Hobro. Og der var vi nu. Vi er nu i Hobro. Hobro. Og hvad skal vi så her? Det er sgu ikke. Det er lidt fandme. Ja, det må jeg sgu være den anden vej, så.
Oskarsson. Thank you.
mod Tobruk. Hjemme igen. Thank you.
Deroppe i Schaffhausen. Så jeg holde, så jeg vender det om igen. Men det er sgu for farligt at gøre, mens man kører. Og lige det sidste stykke igen. Det er pis.